Hej, velkommen til Belinberg. I dag skal jeg vise jer lidt om vores AGF K220 slagleklipper. Denne slagleklipper er til dig, der f.eks. har et hobbylandbrug, eller bare har behov for at slå mellemstore og store arealer en gang imellem, hvor du også har behov for at kunne tilte klipperen for at slå rabatter, skrænter og grøfter. AGF K220 har en arbejdsbredde på 220 cm og en hydraulisk sideforskydning på 1380 mm og kan derved komme ud på siden af traktoren, så du nemmere kan slå græsset omkring dine pæle og træer. Med denne slagleklipper har du mulighed for at tilte klipperen fra helt ned til minus 60 grader og helt op til 90 grader, hvilket gør slåning af skrænter og grøfter til en leg. Bagklappen kan åbnes, hvilket gør det let at komme til at tømme slaglekassen for ophobet græs. Det kan især være en fordel, når du slår vådt eller højt græs. Gummiskærmen og de kraftige kæder fanger stenslag og afklip under arbejdet. Maskinen er fra fabrikken monteret med 20 kraftige hammerslagler af 1100 gram stykket, hvilket giver en større slagkraft end f.eks. Y-slagler, som maskinen også er kompatibel med. De fleste af vores slagleklipper kan køre med to typer slagler: Y-slaglen og hammerslaglen. Y-slagler kræver mindre kraft og hvirvler mindre luft op, hvilket giver et pænt klipperresultat ved klipning af f.eks. græs og stort ukrudt. Y-slagler er også mindre påvirkelige over for stenen end hammerslagler, og så kan de vendes om. Har du til gengæld en mark med kraftig krat eller mange tuer, så anbefaler vi, at du bruger hammerslagler. Hammerslaglen har større slagkraft, hvilket gør den mere anvendelig til krat og større bevoksning, men til gengæld så er den mere overfølsom over for sten end f.eks. Y-slaglen. Y-slagler medfølger ikke, man kan selvfølgelig købes hos os. Slaglerne kan nemt skiftes enkeltvis, hvis du skulle være uheldig at knække en. Denne slagleklipper kræver en traktor på mellem 80 og 120 heste, og så skal den have minimum 2 dobbeltvirkende hydraulikudtag. Denne maskine monteres med et trepunktsophæng i kategori 2-gruppen. Og så følger der selvfølgelig også en PTO-aksel med til prisen.